Er det nye spil? Ja, det er Bakugan. Hvad? Er Bakugan? Ja, der er Bakugan-spil og en Bakugan med. Og, Hvor kendte du den fra? yes, Hvor kendte du spillet fra, Sebastian? Bakugan. Jeg har selv en Bakugan, der er Draco, bare med mørke, og så har jeg nu, og du har givet mig en med Prøv at se mig. Prøv at sige noget. Det ser du selv med. Nej, vi om til Anders. Hej, Amel. På den evige oplevelse. Ja, fordi det er den der store policepakke der, ikke? Og i går der var der børn på besøg. Så er det bare blevet hældt ud. Er det rigtigt? Så det er bare blevet blandet, og det er bare ud over det hele. Så de har prøvet at få styr på det, men det er bare... Så der mangler nogle dele, eller hvad? Ja, det er sådan detektivarbejde. Så det er rigtig hyggeligt. Og så ved jeg ikke, hvad der mangler. Lige præcis. Så der er noget af det, så er der ikke noget værd endnu? Nej, altså,